Hej YouTube. Vi er færdige. Ej, heller seriøst, hvor er vores vogn? Jeg kan fandme ikke finde det. Ja, det er solstik. Prøv. Salamander. Det er taxi. Hjælp! Hjælp mig! Jeg står i nakken. Jeg kan ikke finde hjem. Hey, vi kom hjem. Fuck et mirakel. Lol, der står en masse regler. Ja, okay. Ikke griefe, ikke stjæle, ikke lave hus af jord, ikke lave høje pæle, ikke bygge helt firkantet jordhuse, ikke x-ray, /flymods, /hack, /nodus, /alt-hack, tale pænt til hinanden, ikke bygge huse foran andres, ikke dræbe hinanden kun i PvP, ikke PvP i kreativ. Lol. Diamond hjelme. Okay, jeg kan ikke svømme. Hjælp mig. Hjælp mig. Jeg kan ikke. Fuck laver du? Du er helt jeg drukner, jeg kan ikke komme op. Lol. Jeg kan ikke komme op. Dom. Svenja, hvad der var vigtigt, baba. Svenja, she say that.